Hej alle sammen, og velkommen til min hashtag how-to-video. Det er den tredje her i serien, eller anden, eller hvad man nu siger. Men i dag der vil jeg vise, hvordan man får sin klip til at blive speedet op, og hvordan man får sin klip til at køre baglæns, og sådan langsommere, hurtigere and stuff. Fordi der var en, der kommenterede på min sidste hashtag how-to, at hun gerne vil lave en video. Så jeg vil lige hurtigt vise, hvordan man gør det, fordi det tager virkelig ikke særlig lang tid. Det bliver nok en virkelig kort video, men det er egentlig også bare planen med de her hashtag how-to-videoer, så let's just get started. Nu er jeg inde på mit projekt her, som I kan se. Og så vil jeg sådan set bare tage et klip her, som jeg har fra en video fra Fælleskanalen. Jeg vil lige linke den ned i beskrivelsesboksen, hvis den er kommet ud. Der tager jeg lige et stykke her. Og det vi så gør, det er, at vi afspiller den her, og så er den jo sådan meget normal. Så dobbeltklikker jeg bare på musen, og så går jeg herind. Hvis jeg gerne vil have den til at speed up, så kan I se, der er den her, hvor der står hastighed. Og der kan jeg sådan set bare sætte den helt speed up. Så ser den sådan her ud, så bliver den rimelig hurtig. Og det er så også der, man får sådan nogle musestemmer på sådan noget. Det er der nogen, der synes er fedt. Man kan selvfølgelig også gøre den lidt mere speed up, hvis man tænker, wow, det var alt for meget. Så er det lidt mere sådan her. Og man kan selvfølgelig også gøre det i slow-mo, hvor man snakker i slow motion. Really pretty. Wow, look at that face, Clara. You rock it. Så nu vil jeg lige forklare, hvordan man får det til at køre baglæns. Så det samme, det gør jeg igen. Jeg bare dobbeltklikker på klippet, og så står der her retning. Det er simpelthen lige ned under. Det passer jo perfekt. Og så skal man egentlig bare sætte flueben omvendt, og så køre klippet baglæns. Wow, awesomeness. Så kører det hele simpelthen bare baglæns, og det var egentlig så simpelt som det. Så hvis I har den her version, så er det sådan, I gør, og I gør nogenlunde den samme måde, hvis I har den nye version, bare på en anden måde, hvis det giver nogen mening. Jeg håber, I kunne bruge den her video til noget, og I må rigtig gerne komme med flere forslag ned i kommentaren, så jeg rigtig kan komme i gang med at få filmet en masse how-to-videoer, og så ses vi i min næste video. Hej hej, love you!